Her på cirkelvolten. Rigtig godt at blive ved med at arbejde med hende. En halv parade. Rigtig ret op og skuldrene tilbage. Super flot det der. Rigtig godt. Og en halv parade igen og rundt til indvendig. Rigtig. Stadigvæk en halv parade også på udvendig, så hun bliver i hånden. Nemlig. Godt det der til jer. Super flot. Her bare igen. Så lidt ned i tempo, og så prøver du igen. Rigtigt. Så lige i et hjørne eller sådan noget, så trykker du lige med udvendige ben. Sæt dig ned, så tryk. Nemlig. Igen. Rigtigt. Det er rigtigt. Lige lidt ned i tempo igen. Ja. Flot. Og bare ned i trav igen, ja. Super. Og ned i skridt. Klap hende, det var godt.